Hej YouTube. Jeg vil gerne vise mit fyrværkeri. Det er ulovligt. 2014-2015. Jeg får snart noget normalt lovligt krudt, når man kan købe i butikkerne. Det var for omkring 3.000 af dem. Jeg har lige bestilt for Ultrashoppen. Så der har jeg en bonbon. Så har jeg en pakke La Bomba og Jumbo. FP3 Big og en pakke Arjun. Så har vi en pakke FP3 Small Dumbom, en pakke C, 3 pakker FP3 til. Ja, har vi P2000, kraftigere end, ja, har vi en flere La Bomba, flere Jumbo, og så har vi sådan en pakke til, en hel pakke. Den er altså ikke så meget på, men det er så, hvad jeg har ulovligt i år. Det er for €1 med La Bomba, P2000, Arjun. Ja, kæmpe nummer. 2 sekunder. FP3 Small, Dumbom, FP3 Original, 3 pakker, en pakke som jeg har pakket ud, Dumbom, en pakke jeg har pakket ud, La Bomba og en pakke P2000. Det var så hvad jeg havde for i år. Farvel YouTube.